Jack, har du prøvet de helt nye chips? De er vildt fede. Nej, det har jeg ikke. Jeg vil gerne prøve. Lad os prøve. Endelig kan vi spise vores chips i fred. Ja, det tog Eddermose tid. Det er ikke rigtigt. Hvem fanden er du? Og hvad har du gang i? I er ikke mandige nok til at spise. Monster Truck Chips! Monster Truck Chips. 100% ikke allergivenlige. Der er flere forskellige smagsvarianter. Der er Monster Truck Chips, som mountainbike chips, fodbold chips. Der er endda svedchips, der får dig til at svede mere. Der er også indhold af testosteron, så du får skæg, selv hvis du er en pige. Så er der kun én ting tilbage at sige. Monster Truck Chips! Den har det bang! Monster Truck Chips.